respons for omgivelserne. Og det vil sige lettere ved at være sammen med andre mennesker. Her er vi med grill i maven, kan I kende børnehaven, siger Kusoskin. Her gav os nogle slipser og måske en enkelt pizza, siger Kusoskin. De her børn, de er individualister, ligesom alle andre børn er. Det vi kan se, de er, at det er, at de alle sammen udvikler sig, og de gror i løbet af den tid, de er her. Og vi kan se, at vi har nogle glade børn. Og vi kan se, at mange af affektudbrudene, altså de bliver reduceret. Og når vi ser det, så kan vi ofte tænke, det har vi ikke forberedt ordentligt, det her. Det må vi prøve at finde ud af, hvad gik der galt. Vi ser, om der er en slange mere nede i kurven. Ikke nogen flotte slanger. Må de også få slangene ned i kurven igen? Det håber vi. Publikum, slangetæller.